Jødernes hersker og menneskets undertrykker. Men ud fra skyggerne trådte kran, krigeren over alle krigere og bærer af gudernes spær. Han befriede mennesket og ledte dem til sejr. Han fik et sår gennem hjertet, der blødte i 7 dage og 7 nætter. Og 100 krigere drak af hans blod. Og tog hans styrke. Og Kran så på dem og så, at det var godt. Og så døde han. Således skabtes barbarerne, sønner af Kran.